I den her video, der vil jeg vise, hvordan man strikker masker op langs en opslagskant, som jeg sidder med her. Her der sidder jeg for eksempel med et rygstykke og har nu brug for at strikke masker op her for at strikke i den modsatte retning, altså til skulder på det, som jeg har gang i her. Allerførst så vil jeg vise, hvordan jeg gør, når jeg sidder med sådan noget glatstrik, som jeg gør her, hvor at jeg skal strikke masker op for at strikke videre i modsatte retning. Det vil typisk være beskrevet i din opskrift, som at du skal strikke masker op i selve opslagskanten, eller strikke masker op imellem maskerne. Der er det altså det samme, vi gør sådan rent praktisk. Når der står, at jeg skal strikke masker op i opslagskanten eller imellem maskerne, så orienterer jeg mig altså efter min opslagskant. I kan se, der ligger sådan nogle lykker her. Øverst i mit arbejde, der ligger en her. Der ligger også en her, hvis vi lige skal huske at tage den med. En her. En her. En her. Og en her. Og det er altså dem, jeg orienterer mig efter, når jeg skal strikke de her masker op. Jeg har lige fundet noget garn frem, der er en anden farve, sådan så at I kan se, hvad jeg laver. Så allerførst, så skal jeg altså finde den yderste af de her lykker, og man kan godt lige dreje det lidt, så kan man måske lidt bedre se det. Men jeg har altså en siddende her, eller yderst, og jeg vil gerne have 2 tråde med, så jeg gør sådan her. Så tager jeg mit garn med igennem, sådan der, og så fortsætter jeg altså bare her, lykke for lykke fra mit opslag, og hele tiden sørger for at have 2 tråde med her. Videre til næste lykke, og videre til næste. Og sådan fortsætter jeg altså, indtil jeg har det antal masker, jeg skal bruge. Hvis vi lige kigger en gang her på stykket med de opstrikkede masker, så skal det gerne se sådan her ud, at hvis vi kigger efter et V, der ligger for eksempel et V her, en gul maske, så ud af det V, altså i midten af V'et, skal der komme en opstrikket maske. Når det ligger sådan her, så vil vores maskebillede fortsætte uændret, selvom at vi nu strikker i den modsatte retning. Nu har jeg lige strikket et par pinde, sådan så I kan se, hvordan det ser ud, når man strikker masker op på den her måde. Som I kan se, så fortsætter maskebilledet bare fuldstændig uændret. Det er kun farven på garnet, der skifter. Hvis der står i din opskrift, at det er i midten af maskerne, du skal strikke masker op, så er det typisk, fordi du strikker en eller anden form for struktur. Det kunne være perlerib eller almindelig rib, som jeg sidder med her, eller patent, eller et eller andet, hvor at det er strukturen, der er det bærende i maskebilledet, som øjet ser. Når der står, at du skal strikke masker op i midten af en maske, så skal du simpelthen finde den øverste maske, du overhovedet kan få øje på, og gå ind midt i den. Jeg starter herude i retmasken, jeg har her, og så finder jeg den øverste, jeg overhovedet kan få øje på, den ligger her, og hopper ind midt i den, og tager garnet med igennem. Så har jeg en vrang, og hvis jeg lige hiver det lidt ud fra hinanden, så kan I se, at midten af den ligger der, og tager garnet med igennem. Den næste er en ret, så der går jeg ind midt i retmasken her, og så har jeg en vrang igen her, hvor jeg går ind her. Og sådan fortsætter jeg altså maske for maske, når jeg skal strikke masker op i et eller andet, der har en form for struktur. Nu har jeg lige strikket et par pinde her for at vise, hvordan det ser ud, når man strikker masker op midt i masken i en eller anden form for struktur. Vi har selvfølgelig, hvis vi kigger, en lille overgang, fordi at rækken af retmasker her er strikket denne her vej, og rækken her er strikket denne her vej. Men det er strukturen, altså ribben, som ligesom er det bærende udtryk i det her, og det øjet ser først. Så derfor giver det mening at strikke masker op midt i masken, hvis man arbejder med patent, rib, et eller andet med en form for struktur.